Halli halløjsi, mine damer og herrer. Ren solskin ude fra fælden. Og jeg vil lave en kortfilm, tror jeg det bliver, om noget, som jeg har tænkt over diverse gange. Som jeg også har snakket med en del primært veganer om. Og det er... altså jeg er medlem af, tror, tre forskellige veganergrupper på Facebook. Og noget, jeg iagttager rigtig meget i de her grupper, det er, at der er rigtig mange, eller ikke kun i grupperne, også i det hele taget, men primært derinde, at jeg oplever rigtig mange veganere, der føler, at det er rigtig hårdt at være veganer. Og de føler, at de bliver gjort nar af, de bliver ikke taget seriøst, og de føler mere eller mindre, at næsten samfundet er efter dem, og alle de her slags ting. Og hvad videoen her skal handle om, det er, at det er ikke svært at være veganer. Samfundet gør det ikke svært for dig. Det er ene og alene dig selv, der gør det. Hvordan din verden møder dig, kommer af, hvordan du møder dig selv. For når jeg hører folk, der oplever alle de her mennesker, der gør nar af dem, og ikke tager dem seriøst, og alle de her ting, så må jeg sige, altså jeg er ikke bare veganer. Jeg er langt hen ad vejen råveganer. Det vil sige, jeg spiser kun rå mad, og spiser meget vild mad, hvilket er meget anderledes og meget ekstremt i mange øjne. Men selvom jeg lever så radikalt anderledes, og med alle de udrensninger, vandfaste, tørfaste, juicefaste og alle de her ting, så oplever jeg ikke andet end mennesker, der er helt imponeret og inspireret og synes, det er pissefedt og vil høre mere og nej, hvor spændende. Og jeg oplever slet ikke nogen, der gør nar af mig for den måde, som jeg lever på. Der kan måske engang imellem komme en eller anden joke, eller hvad ved jeg. Men det er ikke noget, der ligesom er for latterliggøre mig. Så det her med, at man føler al den her modgang i sin oplevelse, det behøver ikke kun at være med hensyn til veganisme eller måde, man ernærer sig på, men det hele taget, det bunder i højere grad om ens egen usikkerhed af, hvordan det er, man lever. Når du virkelig bliver 100% på, at det, hvad du gør, er det rigtige, og det er sådan her, det skal være, så vil du ikke opleve andet end en oplevelse, der vil afspejle det. Og det har jeg måttet sande på så mange områder i mit liv, at det ene og alene handler for mig om, at jeg selv skal blive overbevist. Jeg skal bare overbevise mig selv om mine idéer, min måde at leve på, min måde at gøre ting på. Og så skal det hele nok udfolde sig. Så jeg vil varmt anbefale at finde ud af, hvorfor, nu snakker vi om veganisme, hvorfor det er, du vil det her, hvorfor er det, at du gør det, for når du virkelig bare gør det for dig selv, og selv hvis du gør det for dyrenes skyld, så gør du det for dig selv, fordi du har det hårdt ved at se de dyr lide, eller tænke over, de lider, og derfor så gør du det i sidste ende for din egen skyld, for at du skal få det bedre med de handlinger, som du gør der. Og det er derfor, det er så vigtigt at være selvisk og autentisk, for virkelig at gøre, hvad der rykker noget ind i en selv. Men når du virkelig gør det for dig selv, så er du pisse ligeglad med, om andre folk de understøtter dig i det eller ej. Fordi du ved, alternativet til, at jeg gør det her, det er, at jeg gør noget, der synes er værre. Altså, så tager jeg the path of least resistance. Så er der ikke noget at brokse over. Jeg er glad for, at jeg har mulighed for at gå den her vej. Og det er sådan lige meget, hvad man vælger, så vil der være nogle downsides. Nogle ting, okay, det kunne da være federe, hvis man lige kunne få det på en anden måde. Men nej, det her, det er vejen. Det er det her, det koster. Og altid, når vi vil bryde nogle mønstre, så kræver det, at vi kommer ud af vores komfortzone. Og især, hvis du for eksempel har det på dit hjerte med dyrene, og ikke bare dyrene, men også dit eget helbred. Jamen, om det ikke er motivation nok at vide, at jeg gør en ende på disse former for lidelser. Hvis man tror på det på den façon. Jeg tror som ultimativt ikke på, at der er nogle ofre i den forstand.
Men hvis det er det, der motiverer dig, så fuck det, om der er en eller anden, der står og gør grin med dig og har en eller anden lille fanklub for proteiner og hvad ved jeg. Altså jeg mener, det er ham, der stadig drikker modermælk. At du ikke bare kan tænke ind i dit hoved, okay, ja, men, eller hvad det måtte være, fortsæt du bare med det, jeg går herover, så gør jeg mit. Ikke du ved, så pff. Fint. Når du virkelig kommer derhen, hvor du virkelig ved, at det, hvad du gør, at det er rigtigt, og det er din vej, og det er den, du er på, jamen så vil du bare være så taknemmelig for, at du kan få lov at gå på den. Så er det fuldstændig underordnet, hvad andre folk de gør. Men interessant det er, når du virkelig, virkelig bliver 100% overbevist om, at det, du gør, er det rigtige, så er det også det, oplevelsen vil lukke op til. Så lad være med at se dig selv som et offer, og tro, at det ultimativt, så er det så hårdt det her, og nej, find ud af, hvorfor du gør det, og så bare nyd muligheden for, at du har mulighed for det. Ha' det allerbedst. Men frem for alt, ha' det som du er. Nå, jeg vil lige hurtigt tilføje, inden jeg uploadede filmen, at jeg udmærket godt er klar over, at det kan være meget udfordrende at blive veganer. Og især det her med at gå imod mange af de her sociale ting, og man siger, bekræftelse og validering af ens omgangskreds. Men når man virkelig vil det her, og især det her en eller anden form for healing, fordi for at hele er man nødt til at se i øjnene alt det, der afholder en fra at være hel. Og det at være hel, det er at være ren kærlighed. Så hvor er det frygtende ligger henne? Og en af de mest gængse frygte, det er det her med ikke at være valideret, ikke at være som de andre. Så hvis en del af ens selvforståelse og ens agerende i verden bunder i andre menneskers validering, andre mennesker, at være ligesom andre mennesker, så vil man for at opnå den healing skulle se de ting i øjnene og virkelig at stå alene. Så jeg er udmærket klar over, at det er en ting, mange folk de ønsker at se i øjnene, og at det kan være meget udfordrende. Men det, at noget er udfordrende, behøver ikke at hedde, at noget er, kan man sige, at noget medfører lidelse. Så det, at noget er hårdt, og det er så, som jeg adresserer i filmen, det er noget, man selv skaber. For når man virkelig bare er så dybt taknemmelig for at kunne få lov til at gå den her vej, og man virkelig bare ved, at det er den rigtige måde at gebære sig i den her verden, så vil man virkelig være ligeglad med, om andre folk de gør det samme som en selv. Og der er nogen, som vil sige, nogle af de her kan sige, lidt mere militante veganere, det vil sige, jamen jeg er fuldstændig overbevist om den her vej, og alligevel så pisser der mig af, hvilken respons der kommer af verden. Og her vil jeg sige, at der er stor forskel på at lægge al sin energi ind i, hvad man giver til verden, ens handlinger, eller om man fokuserer sin energi i, eller om man prøver på at styre konsekvenserne af ens handlinger. For hvis det er, at man prøver på at styre konsekvenserne af ens handlinger, så har man lagt kakkeloven til en del lidelse, for du kan ikke styre verden i den forstand, men du kan kanalisere al din energi ind i, hvad du bringer til verden, den energi, du ligger ind i. Hvis det er det, du prøver på at styre, prøv på at styre dig selv, prøv på at styre den væren, du giver til verden, så vil du helt sikkert kunne komme langt. Men hvis det er, at du er pissed off, fordi der er nogle folk, der stadig spiser kød, nogle folk, der stadig gør ting på en måde, på trods af, at du nu gør dit til verden, så tror jeg, der er god sandsynlighed for, at du vil føle, at det er hårdt at være veganer, ikke? Fordi andre folk, de ikke gør akkurat det samme som dig. Hvis du bare fokuserer på det, hvad du giver til verden, og har taknemmelighed for, at du har mulighed for det i den verden, vi lever i i dag, hvor der findes så mange, hvad jeg, veganske erstatningsprodukter, og der findes så mange med internet, og du kan connecte med så mange veganere. Altså, det er virkelig gjort let efterhånden at være veganer. Men hvis du på trods af det stadig mener, at det er hårdt at være veganer nu om dagen, så har det muligvis ikke noget med verden at gøre, men i højere grad noget med dig selv at gøre.